Det her er en af måderne, man kan gå ind i en campingforretning på. Men det er ikke den eneste måde i dag. I dag kan man også gå på internettet, og der kan man faktisk finde rigtig mange webshops, der forhandler campingudstyr. Vi har valgt at tage en snak med en af de her webshops, og det er campingpriser.dk. Og Kjeld, udover at I har Odense Caravan Center her, så har I jo campingpriser.dk, som er en webshop. Hvordan fungerer det? Jamen, det fungerer jo enkelt ved, at kunden, når de har fri 24 timer i døgnet, jo rent faktisk kan sidde og handle. Det er der mange mennesker, der godt kan lide. De har muligheden for at sidde og finde. Det kan være en lille bit reservedel, de har brug for, som de glemte sidste år, eller campingmøbler, alt. Jamen, det sidder man og finder derhjemme. Man sparer en masse tid, og det er dejligt nemt. Når man kommer ind i en forretning som jeres her, så er der jo utrolig mange varer. Hvor mange varer findes der i en webshop? Jamen altså, på nuværende tidspunkt har vi godt 3.000 forskellige varenummer inde, og vi udvikler hele tiden. Vi skal have flere ind. I branchen findes der en 10.000-15.000 varenummer, vi kender det ikke præcist. Men hvordan fungerer det så typisk, når man kommer ind på campingpriser.dk for eksempel? Hvordan gør man derinde? Jamen, man surfer rundt, finder varerne i de kategorier, vi nu nemt har bygget op for kunden. Trykker på en knap, så er den lagt i indkøbskurven, og når man er færdig, kan man gå til indkøbskurven og se de produkter. Der er nogle billeder af dem, hvor man kan se, hvad var det egentlig, man havde fundet, og kan så fortsætte handlingen ved at gå ind og taste navn og adresse ind. Vælge leveringsformen, vil man have det sendt med Post Danmark, Danske Fragt, men skal det stilles hjemme i carporten? Rigtig mange mennesker vil gerne have det leveret på deres arbejde. Det er også en mulighed. Og til slut så vælger man betalingsformen. Skal det være kreditkort? Skal vi sende sivkort, så de kan betale det? Vil man eventuelt afhente det her i butikken? Det er også en mulighed. Nu er der jo mange mennesker, der er nervøse for at bruge deres dankort eller andre kreditkort på internettet. Hvad er sikkerheden omkring det? Jamen, sikkerheden er jo stor i dag. Altså, du skal have godkendelse af PBS for overhovedet at få lov at drive en netbutik. Det kræver en del kapital at blive godkendt, så du kan ikke bare lige starte på et gadehjørne og være godkendt. Derudover så hæver vi jo aldrig nogen penge for, at varen rent faktisk står på lager og på vej ud af døren. Der kan være folk, som køber et produkt, som der går måske et par dage inden vi er hjemme. Jamen, de kan jo være helt trygge, deres penge bliver ikke rørt, før at de kører ud af porten herfra. Hvad med leveringstid? Hvad er det typisk? Jamen altså, på de fleste produkter, så hedder leveringstiden 1-3 hverdage. Der kan selvfølgelig være specielle produkter, der har længere tid. Men det står altid inde på varen, man sidder og kigger på, hvor lang leveringstid er der på den enkelte vare her. Og hvad produkter kan man købe der? Er det kun små ting, som det her service for eksempel, vi står ved, eller er det også større ting? Du kan købe alt. Du kan købe service, du kan købe reservedele til din campingvogn, du kan købe dig et telt, hvis du skal på telttur, du kan købe fortelt til din campingvogn. Det eneste, vi snart mangler, det er rent faktisk, at du kan købe en campingvogn derinde, men det kan vi da også godt løse, hvis det skal være. Den bliver så lidt svær at sende med Post Danmark. Ja, men vi leverer gerne med en sløjf på.